Så er det blevet den 7. maj 2013, og klokken er 10. Og vi skal på bytur, hvor vi skal finde en hel masse poster, der har kulturel betydning fra Roskilde. Så kommer vi også til at kende byen bedre. Så vi er ved at samles. Morten, du skal vide, at jeg har brugt en hel time på at fortælle dig det. Vi skal ud og se en masse ting i Roskilde by. Og vi skal starte med, og vi har fået sådan en plan, som Kiki går rundt med, som Rita står med der. Jeg får lov at gå rundt med den. Ja, det er fint nok. Hvor vi skal først til nummer 1, med en hel masse poster, det er ligesom en slags skattejagt. Vi skal hertil nu, hvor der var med. Og så skal vi ud, så skal vi hver sted, hvor vi kommer ud, så skal vi se, om vi kan finde en ting på en husmur, eller der er et eller andet, som ligner et af de billeder, vi har her. Ja. Og det skal vi prøve alle sammen at være sammen om at gøre, ikke? Men det første punkt, har du fundet ud af, hvor vi skal hen der? Vi skal der. Og hvor er det henne? Det er på Er det i Sukkerslev? Nej, det er Roskilde. Rådhuspladsen? Og vi er her, ikke? Vi er der. Ja. Og hvad hedder det her torv? Det er det torv, der er, hvor det gamle rådhus ligger, og her har vi domkirken. Stændertorv. Stændertorv. Vi skal ned på Stændertorvet, og vi skal finde det gamle rådhus. Okay. Og hvor er det, vi har familiebilledet henne? Ja, det er vi gået forbi. Vi går forbi det. Ja. Nu skal I se her, kære venner. Der har vi Britas oldefar. Okay. Brita Nielsens oldefar. Hvad siger I så? Gammel smedemester. Hvor er det Britas farm? Den er her. Det gamle Roskilde. Er det din farfar? Det er min oldefar. Oldefar, ja. Oldefar! Og hende her, hun skulle så være 20 år yngre end ham, og det ser hun jo ikke ud til at være. Men alligevel så må vi sige, at det kan godt være, hun er jo gammeldags. Det kan hun lade sig sammen. Altså, man kan ikke rigtig, det er svært at se det. Det der, det er så en natbillede, eller? Der har vi snæverstien, så den ser ud i gang. Det er her, vi går. Ja. Der er taget brosten. Ja. Nej, det er ikke sådan helt. Men de har gjort det lidt mere kyststående. Så det kunne slå. Prøv lige at se en gang, hvor små vi bliver. Jo, men nu tænker jeg på nogle, der skal vi helt op i byggehaven. Jamen, det er så. Det er flot, ja. Jeg vil på koven, skal jeg det lorte. Ja, ja, ja. Okay, lorte. Det er jo lige meget, for det er simpelthen så mange år siden, ikke? Okay. Og der kan man godt komme ned og se det, det har vi også lavet. Det ligger hernede under. Den
Altså nede under torvet? I kan faktisk se der, hvor de har lavet de brostens. Ja. Ja, der ligger resten af kirken, og nej, det ved. Og det er rigtigt, at man kan give hånden. Det kan jeg ikke se. Nej, det er meget svært. Man skulle have taget en meget stor kikkert med. Ja. Og ved I hvad, han hedder Laurentius. Så det er en mand, jeg troede, det var en mand. Ja. Og nu skal I høre forfærdeligt. Laurentius hedder han. Det kender jeg faktisk ikke, der hedder. Og han var ansvarlig for kirkens fattigkasse. Og da han ikke ville udlevere værdierne til den romerske kejser, men tværtimod drev gæk med kejseren, så blev han blev dømt til døden. Og det var på den mest forfærdelige måde, han blev dømt til døden. Fordi han blev simpelthen stærkt levende på den rist. Måske ikke lige den rist, men på en rist. Ja. Så det var jo en grusom død, han fik sig der. Kan du se noget deroppe, der kommer vand i? Man skal se en gang, for jeg skulle have lavet briller på her. Men lad være at give det til Lone, det gør det ikke bedre. Nej. Altså, det har fungeret siden 1896. Tilbød, ja, han at opføre den her fontæne, ikke også? Og det tog kommunen meget gerne tage imod, fordi det skulle ikke vedligeholde så meget. Rådhuset, det skulle de vedligeholde, det gav dem jo udgifter. Så derfor så var de meget, meget glade for det der i stedet for. I 1733 blev gården revet ned, og kongen lod den kun 27-årige hofbygmester Laurits de Thurah, tror jeg, opførte de bygninger, som vi i dag kan se her. Det er altså palæet det her nu, ikke? Som det er nu, ja. Og hensigten med det nye palæ, selvom det ikke er helt nyt mere, var at give kongen og hans følge et sted, hvor de kunne tage ind, når de var på gennemrejse eller deltog i ceremonier over i Roskilde Domkirke. Men de skulle lægge blomster på graven. Alle deres Ja, de er jo mange kongelige, der familier, de ligger jo begravet derovre, ikke? Så. Og i starten af 1800-tallet voksede demokratbevægelsen i Europa, og det smittede af i Danmark. Det enevældige konge Frederik den 6. oprettede ved forordningen af 15. maj 1834 de rådgivende stænderforsamlinger, og i årene op til grundstifternes stænderforsamlinger. Og herefter omdannede stænderstaten til en lejlighed. Forskellige prominente personer, blandt andet Holger Drachmann, har boet i lejligheden. Kongeport. Og så tænker man, når den er så stor, så må det være fordi det kun er til kongen, ikke? Er der også en gang imellem nogle brudepar, der får lov at gå ind og ud der? Over til alle tegningerne derovre, fordi det er noget af det, vi skal kigge på for at blive symbolet. Jo, hvor er det, du ikke kigger bil? Kæmpe. Jeg tror, det er det her. Ja. Det går med noget. Jeg har selv læst på til det. Hvor det er kæmpe stort bil. Godt. Altså vi kan se, at den er jo ikke så gammel, den der kongeport. Og det er derfor, hvis I prøver at se den, så er den jo formeret. Den må gå hedder en skil. Det er kong Frederik den 9. og dronning Ingrid ligger her. De kunne ligge med deres koner og børn og sådan. Hørte I alle sammen, hvad det var, Birgitte sagde med, hvorfor kong Frederik havde fået lov til at ligge herinde? Nej, det hørte I ikke alle sammen. Det var fordi kong Frederik den 9. som døde i 72. På et tidspunkt, inden han døde, så han var nede med blomster til sin mors grav. Hun er nemlig også død før hende. Og lå inde i kirken. Så blev han spurgt, hvor han ville ligge der. Han døde. Så udenfor. Et sted, hvor man kan se vand. Han var også glad for at samle. Så derfor så fik han lov at ligge udenfor, og så ville man fra kongehuset sige gerne have, at det blev et sted, hvor der ikke var tag på. Så derfor har man lavet det der fine kapel. Og faktisk var det sådan, at... Og det blev færdigt i 1985. Ja.
Så da han døde, så blev han faktisk anbragt i domkirken. Og så blev han først senere flyttet ud, for det var jo slet ikke bygget det her. Det blev lavet til ham. Og gitterlågen, den er også rigtig flot. Prøv lige at se. Det er så faktisk. Så er Kirsten og jeg kommet til Maglekilde. Vandet må ikke drikkes, Kirsten, så det kan ikke være, hvor du vil have en tår. Der står på skiltet, at der kommer 15.000 liter vand ud af munden i timen. Du må ikke drikke det meget, nej. Det vil sige, at det er 15 kubikmeter. Det er meget. I gamle dage, så var det kraftigt, som var næste vej, der var også en motor. Og så kunne du drive det der vand, der løber så hurtigt, altså 15 kubikmeter på en time. En kubikmeter, det er en vanddom af en meter fra en meter fra en meter. Det er altså meget. Prøv at se blodbøgen herovre til højre. Den er ikke blot, den er ved at springe ud. Ja, byparken er rigtig smuk på den årstid. Det synes jeg. Ja. Prøv at se Folkebanen også, by. Ja. Det er så flot. Så er det blevet frokost. Klokken er 11:20, og det er stadigvæk den 7. maj. Og det er byparken i Roskilde set fra den allerbedste side. Det er forår, der er blå himmel, og Rosa er simpelthen på historisk vandring. Morten. Så har man lavet en lukket musiktribune. Og den har siden 24 været hjemsted for året. Sommerhalvåret ugentlige byparkskoncerter. Ikke fint, for du sidder jo på den. Hvorfor skidt? En pænt gammel kirke derom, det synes jeg. Hvorfor går folk vej der? Kører i søbadet. Det gør du ikke. Nå, nu er vi jo gået omvendt, så nu kommer vi lige herhen. Hvem går derinde? Ja, det er jo faktisk sådan, det adelige jomfrukloster, det har der altså nogle af jer, der har været i. Det skulle vi sådan set have været, der skulle vi have været før. Men det er faktisk... Nej. Der var en, der skede på Birgitte. Vi tager den lige i nærbilledet på at se, om det er rigtigt. Og det er farver. Ja. Hvem vil gå ved siden af Birgitte? De kunne få lov til her at komme herover. Man kan jo ikke lige komme derover. Vel? Der må have været en lille, der har været sådan en lille gang, man kunne gå på. Den hængte sammen dernede, så det var et lille næst. Det var ikke en ø, som det er nu. Så kunne de gå herud og så sidde i det lille fine hus derude og drikke te. Over fra det Jomfru Adelige. Over fra det adelige jomfrukloster. Og søerne var i virkeligheden også nogen, som der var, var det karper, tror jeg, eller sådan noget, der var i. Så de kunne få lækker fisk til mad derovre. Okay. Så det var faktisk det her bogtræ. Det er jo altså ikke noget, der er gammelt, men nu går det lige forbi det. Ja. Og så synes jeg næsten, at vi lige skal vide. Prøv at se ulen, der sidder heroppe ovenpå det. Den er jo sådan en ule. Det er sådan et klog dyr, ikke? Ja. Og så er træet lavet sådan, så hvis man har en gammel bog, man ikke rigtig gider at læse i mere, man har læst den, så kan man sætte den her ind i. Og så kan man kigge lidt i de andre kasser. Så kan man kigge lidt i de andre kasser og se, er der en anden bog, jeg har lyst til at tage med hjem og læse, så kan jeg gøre det. Så kan man måske tage bogen med på ferie, og så kan man komme tilbage og sætte en anden ind i, eller sætte den samme tilbage igen, ikke? Kom. Du har gået se ham skibet. Kan I se, det er faktisk en rigtig god idé at bruge den på den måde. Ja. Det er nemlig den, ja. Den dims der.
Det er kunst, vi snakker om. Er det kunst? Okay, det er ikke en dims. Altså. Det er ikke en dims, det er kunstværk. Det er en kunst. Ja, Ulla, og det her, det om at kigge på er jo kunst. ikke så gammelt igen. Det er jo fra... De har lavet den op. Ja, Fordi den har haft sådan nogle små Er det bibliotekets Rosenhave, ikke? det er det. Og den har haft nogle små indre. Jeg tror, den har været i starten var det fra 1979, og så er den jo sikkert lavet om siden. Siden jeg var her sidst. Og siden du har været her sidst. Jeg tror ikke bare, det er fordi, træerne er ved at springe ud. Nej, de har også gjort hækkene lavet. Nej, Biblioteket, vi er lige gået forbi for en gang. Det er noget sjovt. Vi så nogle kameraer, ikke? Det var de skulle lave bowling, ikke? Og så lige pludselig, så faldt han bagover, så de er ude i bowling. Alt det der helt op til stationen. Så er det en gammel salg heroppe. Altså, det er rigtig gammeldags vintermarked. Så skulle de få noget vand efter. Det tror jeg herhen til. Bukkerne er 5 meter høje, og de vejer 24 tons. 24 tons. Jeg har altid undret mig, at der ikke er nogen, der har sat den op. Ja. Jeg tror, at det er sådan, der... Jeg tror, der er sat en skole på jorden heroppe, for den koster at forestille, at det kommer jo meget vand. Jeg tror, der er et eller andet. Kan I forestille jer, hvordan det har været at skulle have dem der brænds, for eksempel? De skal jo brændes for at kunne holde. Og det er til, vi skal lige høre, det er til minde om Strygens. Grundlæggerne af Strygens leverpostej. Ja. Man mødte op på... Det er den, vi har i Roskilde. Og kan I huske den første jernbanestrækning, den gik fra København til Roskilde. Ja. Og faktisk er det sådan... Inde i København, der brændte hovedbanegården, som var lavet samtidig med den her Roskilde. Så er vi på Gråbrødre Kirkegård. Og vi er kommet her til Weyses grav. C.E.F. Weyse, født den 5. marts 1774 og død 8. oktober 1942. Der har vi musiktræet med noder og det hele. Skolding i stammerne. Det er ham, der har skrevet Ibsens Udskab. Jeg synes, der var en harpe et eller andet sted. Det her. Lidt muskækker. Gustav Hvid. Bare en suppe over, det kan man få sådan en sted. Ja. Jeg synes ikke, at det har en type, den er starten. Ham, der har skrevet Livsens ondskab. Blandt meget andet. Jeg stopper og går resten af vejen. Og så er det slut på endnu en rigtig god tur med Rosa. Ja. Og vejret er stadigvæk godt, og I ser rigtig friske og godt ud alle sammen. Har det været en god kunstvandring? Det har været en fantastisk god tur. Hvad siger du, Martin? Jo. Ja, det var ikke så dårligt. Så er der nogen, der er ved at være lidt trætte. Ja, vi har også gået lige siden i morges. Ja. Der har vi Pia og